Hej. Robert. Er vi klar til afgang? Ja! Hvor skal vi hen af? Til Hamburg. Yes. Pække det rigtigt. Klokken er 7:28. Ja, også. Hej, tydeligt. Vi skulle afsted 7:30, så vi er on time, rigtig faragtigt. Vi kører lige om lidt, og så ser vi, hvad ferien bringer. Har alle sele på? Ja! Yeah. Fedt, mand. Også dig, Bobs. Godt. Og der er uger på håndledene. Ja. Yeah. Det er så sejt. Godt, vi tager afsted. Jeg skal kigge herover. Hej. Hej, hej. Det kan jeg godt se. Alrighty, vi kører video nu. Er vi der? Ja. Hvor har vi været henne? Bordershoppen. For 2500 kroner blandet. Alt muligt. Ja, så nu nu kører vi videre mod Neumünster. Og har lige fået lidt... Bare lige så jeg ved det, vi taler ikke tysk. Vi sprechen nicht deutsch. Ich kann ein bisschen Deutsch sprechen, aktualisieren. So, ich kann mit der deutschen Publikum sprechen. Sprechen die Deutsch. Det ved du ikke, hva'? Det retter også. Nå, vi skal afsted nu. Det sjove var, at på søgeresultatet under Designer Outlet, så stod der Five Guys. Nice. 1 time og 46 minutter. Det lyder som en forfærdelig tur. Ja. Men vi er på vej 130 km. Vi skynder os. Vi træder lidt på speederen. Det kan godt være, at vi får... Hej! Så er vi kommet til Neumünster. Skal vi ind og have noget at spise nu? For Five Guys. Sees. Jo. Hotellet. Tror vi alle sammen er lidt trætte. Undtagen Melle. Undtagen Melle. Han er frisk og frejlig. Fuld fart på. Det er en lang dag. Klokken er lidt i 10. Det er super. Alle sammen er trætte. Ja, det er vi. Skal have et bad. Vi har spist på en et pizzeria her til aften, der hedder 60 Seconds to Napoli. Han kunne ikke så godt lide pizzaer. Nej, de var ikke så gode, de var pizzaer. Jeg kan godt lide dem. Du kan godt lide dem. Og vi har taget cirka en time til at komme til Hamburg. Jeg tror, det er lang tid. Så nu tror jeg, vi skal have et bad, og så måske en lille snackskål. Yeah. Og så lukker vi ned for i dag. Ses. Så siger vi godmorgen. Godmorgen. Dag 2 af vores ferie. Vi er i Hamburg. Mette ligger og chiller med lidt iPad. Det er vores udsigt på hotellet. Ikke det værste. Vi ved ikke helt, hvad vi skal lave i dag. Vi skal ud og... Wow. Vi skal ud og kigge på lidt forskellige ting. Vi skal ud og se om... Vi skulle kigge på byen, tror jeg. Se lidt fed arkitektur. Lidt vand. Måske få en is. Jeg kunne godt spise en is i dag. Det er søndag. Og det er søndag, så vi skal have søndagsis.
kan være, at vi måske finder en legeplads. Finder nogle fede steder at hænge ud i Hamborg. Vi har lige den her dag i Hamborg, og så i morgen drøner vi faktisk videre. Og i Hamborg er det sådan, at om, eller i Tyskland er det sådan, om søndagen, der er alting lukket. Der er sådan nogle shoppingmuligheder. Så det bliver spise og opleve i dag. Knap så meget shopping. Men man kan altid kigge vinduer. Det kan man altid. Og tage billeder. Og tage billeder. Og løbe. Og hoppe ned til vandet. Og kigge på fugle og andre spændende. Ja, måske. Nå, men vi skal op og have lidt morgenmad om lidt. Skal vi ikke ned og have morgenmad? Ja, jo, vi skal ned og have morgenmad. Jeg er stadigvæk ikke vant til, at vi i Göteborg skulle op og have morgenmad. Så ned og have morgenmad lige om lidt, og så ud i verden. Peace out. Så vi i downtown Hamburg, eller lidt udenfor. Alt er lukket. Vi prøver at finde en cykeludlejningsbutik, fordi vi har selvfølgelig glemt at få en klapvogn med til Melvin. Og i og med, at vi skal gå en del i dag, så er det sgu bare lidt nemmere at smække ham i en vogn. Nu prøver vi at gå ned til en cykelbutik og se, om vi kan leje en vogn eller noget. Ikke en cykelbutik, men en anden vogn. Yeah. Ja, det er i hvert fald lidt i. Og så er der sådan nogle små bænke. Oi. Nej. Oi. Oi. Gammel elevator. Bus. Og lige nu, der får vi lidt at spise. Lidt kage. Lidt wrap-agtige ting. Lidt vand. Og cookies. Og så finder vi hen til en... Lille er ved at falde i søvn. Ja, Lille er ved at falde i søvn her. Men lige nu er vi på vej hen til en lidt større legeplads, vi kan hænge lidt ud på. Og så tager vi den derfra. Mandag morgen. Ja. Vi er tjekket ud af hotellet nu. Vi skal i Europa Pass.
Passage. Europa Passage. Passage. Jeg ved ikke, hvor vi kommer op henne. Vi skal prøve en stor rutsjebane. Vi har tjekket ud af hotellet nu. Vi skal prøve en stor rutsjebane. En kop kaffe, og så går turen mod Danmark igen. Så det bliver rigtig, rigtig fedt. Okay. Så vi skal hygge lidt. Der tror jeg ikke, vi kan gå op. Vi kan ikke gå ind der. Ja, ja Melle. Ja. Så det skal vi nu. Så stay tuned. Du skal holde øje med trafikken. Fokus, fokus, og så er vi kommet til Aarhus. Klokken er 17:30 nu, og vi skulle egentlig have været ude at spise nu. Det bliver så lige om lidt i stedet for, så det er et bord klokken. Men vi ankommer til Aarhus City, der var lidt vejarbejde og sådan. Lige en hurtig chipper. Og der er en mega cool lobby. Mega fed lobby. Så nu skal vi lige hurtigt pakke ud og sætte nogle ting til opladning, og så er vi på farten igen i Aarhus. Vi kan sige hej igen, når vi gør mad. Hej igen, hvad vi skal nå. Det er letbanen. Hvad glæder du dig til at prøve? En rutsjebane, der hedder Piraten. Piraten? Den gør sådan her. Hvad glæder du dig til at prøve, Melle? Dinosaur-rutsjebane. Dinosaur-rutsjebane. Mega fedt. Dinosaur Family Roller Coaster. Dinosaur Family Roller Coaster. Jeg har sættet op med det. Den er så flot. Har du kun første sættet på den?